Hej og velkommen til et spil, som der ikke er udkommet endnu. Titlen står ovenover, hvad spillet hedder. Det her det er en dungeon-spil, hvor man så skal gå igennem og klare monstre og så videre, så videre. Og så når man har kørt det, så kan man købe våben og det. Problemet lige nu er, det er, at det første problem, jeg har nu, det er simpelthen, hvordan kommer jeg ind i spillet. Der står, at man skal trykke på Y. Eller man skal trykke på Change Mode, men det har jeg ikke lyst til. Hvordan starter jeg? Hvordan starter jeg? Change Mode, det har jeg jo ikke lyst til. Okay, S. Okay, S til... Okay, fint, tak. Okay, sådan der. Lad os... Okay, man kan styre sådan her. Godt. Og tastaturet på, den understøtter åbenbart ikke controller endnu. Kan jeg slå ihjel? Nej, det kan jeg. Ah, chok. Okay, så kommer vi ind her. Hey, goblin! Hvor er min liv henne? Den er deroppe. Okay, jeg har 18 liv. Nej, jeg vil have min penge! Jeg vil have min penge! Penge! Okay, hvor du bliver... Goddammit. Fik jeg mad her? Hvor fedt, okay. Løb! Hvornår er lyset, der begyndt at droppe guld og sådan noget? En statue. Fint. Okay, jeg skal ned og have en nøgle. Fint. Jeg har 8 liv. Jeg er altså ikke helt med på det der med, hvordan man undgår at blive ramt. Okay, level 1. Godt. Nu kan jeg få strings og skader mere. HP, så får jeg 2 HP mere. Credit, jeg tager damage. Bow, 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 bow. Der er en bow. Jeg kan gå lige bow. Bow. Den får jeg. Ej, fascinerende. Okay. Så det betyder, at det, der er hemmelige gange og sådan noget, som her. Okay. Godt. Op nu, op. Yeah! Hvor? Og hvad så? Er det bare med, at jeg skal komme så langt som overhovedet muligt? Oh, det døde. Okay. Så har jeg fået alle pengene her. Okay. Nu kan jeg købe ting. Spændende. Okay. Hvordan? Okay, så skal jeg bare... Der er kun en kølle. Det vil jeg ikke købe. Hvordan kommer jeg tilbage? Sådan der. Jeg skal have rustning. Ring. Okay. Ideen er rigtig, rigtig god. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det lige pt. Okay, nu har jeg fået købt mig en rustning. Kan man købe andre ting her, eller er det det, som jeg har nu? Chocolate, you fool. Er det så sådan at, der stod, at det var sådan at genereret noget. Så selvom jeg tager et af dem, så er det hele tiden nye ting, som der kommer op. Okay. Damage. Altså, stadig strain. Jeg går. Okay, jeg skal have noget mad. Altså, jeg er død. Okay, glem hvad jeg sagde. Kort cirka 10 sekunder stod jeg lige med. Oh my god, den skal jeg komme væk derfra. Specielt når kun... Okay, det er det eneste, jeg kan lide ved det her. Det er, hvordan vi styrer det her.
stadigvæk strings. Jeg føler, hvis jeg kan one-shot dem, så er det fint. Goddammit, hvordan kan det her være level 1? Jeg er ikke god til parkour. Specielt når kontrollen er sådan noget lort. Nej, det vil jeg have. Den gav så ikke noget som helst, og så havner jeg hernede igen. Tag mig væk. Tag mig væk herfra. Bare for at få en dum rubin. Jeg troede, jeg ville få et eller andet ud af det. Men nej, nej, det gjorde jeg ikke. Jeg fik... Hvor meget fik jeg overhovedet? Fik jeg ikke bare 20? Fuck! Oh my god. Jeg er godt åben til... Tak, få mig væk herfra. Jeg dør lige om lidt. Vi finder en hel masse gode ting. Gode ting, gode ting. Hold nu op, din. Hold. Ja, liv! Hænge! Money! Okay, hvad for en level er det nu? Vi kommer til... Fedt! Hej! Okay, nu kan jeg købe ting. Åbenbart. 350 koster den. Det er heller ikke det, jeg vil have. Tak, min gode mand. Kan jeg slå dig ihjel? Nå, det kan jeg ikke. Fordi jeg lige købte det hele. Okay, så man kan købe ting, hver gang man kommer ind til 4 runder. Det er så voldeligt. Nå, men jeg tror faktisk, det var det, at jeg kom til at spille for denne her gang. Jeg håber på, at I gerne vil se mere af det, altså. Så må I lige skrive ned under. Det er en sjov spil, og det er fra en hjemmeside, som jeg har det fra. Så det er faktisk en form for sponsoreret video. Så I må have en pragtfuld, pragtfuld dag, og tusind tak, fordi I så med. Så vi ses til næste gang. Så farvel.